Kønssygdomme af Malene, Michael, Jonas og Anders. Vi vil gå igennem immunforsvaret og dens opbygning, smittekilder og sygdomsforløbet ved HIV-virusen. Herefter vil vi snakke om nogle smitteveje, behandlingsmåder dertil og følger af ubehandlet sygdom. Samtidig vil vi også snakke om hyppigheden omkring i verden. Immunforsvaret. Immunforsvaret deles op af to dele. Man snakker om det medfødte immunforsvar, som det man er født med, og det adaptive immunforsvar. Det medfødte immunforsvar indeholder flere forskellige dele, hvor monocytter og makrofager er en del af dem. Monocytter, det er kroppens skraldemænd. De bliver til makrofager, når de trænger ind i væv. Det er de første, der er med til at opdage en infektion og alarmere de andre dele i immunforsvaret. De er aktive i blodet, og de smadrer mikroorganismer. Samtidig informerer de lymfocytterne, som er nogle hvide blodlegemer. Herefter har vi naturlige dræberceller, også kaldet for NK-celler. De mærker, om en celle er inficeret, slår den herefter ihjel. Det gør den simpelthen ved, at den går hen og rører ved cellen, og kan mærke, hvis en binding, som er vist på tegning her, der står de steder, som antigen bindes til. Og hvis det så bindes der til, så slår den naturlige dræbercelle den ihjel. Udover at den slår inficerede celler ihjel, den her naturlige dræbercelle, så er der også en vigtig kilde for interferon Y, der koordinerer en række cellulære programmer i kroppen. Så har vi også neutrofile granulocytter. Det er kortlivede fagocytter, der når først frem til en infektion. De slår fremmede mikroorganismer ihjel ved fagocytose, som er, når for eksempel neutrofile granulocytter, når deres overflade den bliver aktiveret ved, at de indtrængende mikroorganismer de bindes fast til den og transporterer dem til lysosomererne, hvor de nedbrydes. Herudover så laver de neutrofile granulocytter, de er også dem, som udgør materie i et sår, og de er en undergruppe af hvide blodlegemer. Herefter har vi dendritceller, som også er en fagocytter og dræber celler ved fagocytose, og derfor nedbryder mikroorganismer. Den migrerer til en lokale lymfeknude, herefter når der er slået en celle ihjel, og så præsenterer den en T-celle for det antigen, den er slået ihjel, og derved indleder T-celleresponser, og derved går over i det adaptive immunforsvar. Det adaptive immunforsvar, det er noget, som kan ændres. Det er noget, som den lærer, efter kroppen har været syg. Så det vil sige, at en T-celle, som du snakker om før, er en type hvide blodlegemer, og der er forskellige slags T-celler. Der er en CD8+, og grunden til, at den hedder CD8+, det er fordi, at den udskiller et protein, der hedder CD8, og så er der en, der hedder CD4+, som udskiller protein, der hedder CD4+. CD8+ aktiveres ved, at alle værtsceller indeholder en klasse, der hedder MHC, som igen udtrykker sig alle værtsceller. Når det er sådan, en værtscelle bliver inficeret, nedbrydes der noget protein på den, som bliver antigene, og bliver derfor fremmed for CD8. CD8 T-cellen. Når det er sådan, at så åbner T-cellen, CD8+, porer i den inficerede celle med perforin, og sørger for, at der kommer vand og ioner ind, så det er sådan, cellen eksploderer. Hvis den ikke gør det, så sender den et andet stof ind igennem din pore, den er åbnet, som hedder granulosin, som derfor står cellen i ihjel. Herefter har vi T-cellen, der hedder CD4+, som ikke fungerer uden andre hvide blodlegemer. Den sørger for, at der kommer flere T-celler, den er altså med i produktion, og den er meget vigtig for det adaptive immunforsvar og generelt immunforsvaret, da det er sådan, at den øger makrofagerne, som jeg snakker om til at starte med, effektivitet. Når det er sådan, at man bliver inficeret af HIV-virusen, så er det den, så er det CD4+ T-cellen, som HIV-tingen går ind og binder sig til. Og det gør, at immunforsvaret gradvist bliver ude af stand til at blive aktiveret. Så har vi
B-celler. Det er nogle lymfocytter, som udskiller et antistof, der alarmerer dræberceller, som f.eks. T-celler, om at slå, nej ikke T-celler, andre celler, om at slå en inficeret celle ihjel. Altså den er en del af det, der kaldes den husker på tidligere angreb, der har været i kroppen, og udskiller derfor det antigen og alarmerer de andre dele i immunforsvaret om, at det er den skal slå ihjel. Det der sker nemlig ved anden infektion, så er den samme type virus, er så, at immunforsvaret er hurtigt til at lave et respons, og hurtigt få nakket mikroorganismerne, som er skadelige over for immunforsvaret. Der er forskellige former for B-celler. Man snakker blandt andet om plasma B og hukommelses B. Og når der ikke bliver dannet plasma B, så er det fordi, at den B-celle den er blevet til en hukommelses B, som netop danner det antigen, som alarmerer resten af kroppen, eller resten af immunforsvarets dele om, at disse celler den skal slå ihjel. Mænds sæd og kvinders skedesækter er det eneste steder, hvor HIV-virusen kan smitte fra, men derudover kan den smitte igennem mange andre steder, såsom blod, skedesækteret, sædvæske, præsperm og modermælk. Disse kropsvæsker indeholder høj nok koncentration af HIV-virusen til at den kan overføre smitte. Slimhinder er den primære port for infektion og består grundlæggende af epitelceller hvilende på en basalmembran. HIV-virusen kan også findes i blodbaner. HIV-virusen skal finde vej ind i blodbanen, og det før overførselen kan ske. Det kan fx ske ved at dyrke sex uden kondom med en person, der er smittet af virusen. HIV kan smitte gennem slimhinderne, der ligger i endetarmen, skeden, penis og munden. Derfor er det hverken sikkert at dyrke oralsex eller analsex. Faktisk lige modsat, siden at der under analsex er større risiko for, at der bliver sprængt små blodkar under samlejen. En anden måde at blive smittet på er at dele sprøjte eller kanyle med HIV-virussmittet. Det er jo åbenlyst, hvorfor det ikke er en god idé at dele en kanyle, der skal direkte ind i blodet, når sygdommen spreder gennem blodet. En anden måde, man kan blive smittet, er smitteoverførelse fra mor til barn under fødslen. Under fødslen sker der ofte, at blodet mellem barn og moren bliver blandet sammen. Derfor er der stor risiko for, at barnet bliver smittet under fødslen. Så derfor er det selvfølgelig ikke en god idé at have børn, når man er smittet af HIV, siden at det hverken er sikkert at dyrke sex, frugtbart, eller at føde børn uden at smitte nogen. Den HIV-smittede mor kan også smitte sit barn via amme, der virusen kan smitte gennem modermælken, så det er generelt en dårlig idé at være mor og være HIV-smittet. Donorblod. I 1986 begyndte man i Danmark at undersøge bloddonorer for HIV-viruset. Derfor er der ikke længere risiko for, at i Danmark at man bliver smittet med HIV via blodtransfusion. Men selvom man i Danmark er sikker, skal man stadigvæk være forsigtig i andre lande i verden, hvor det er mindre, hvor lægemedicin er mindre sikkert. F.eks. steder i Afrika eller Asien, hvor medicinbehandling ikke er på højeste kvalitet. AIDS er en tilstand, hvor immunsystemet svigter som følge af en infektion af HIV-virusen. Virusen sætter sig fast i overfladen af T-cellen. Ved at infiltrere T-cellen kan virusen fortsætte med at formere sig i kroppen. Efterhånden som flere og flere af kroppens raske T-celler bliver smittet med HIV, svækkes kroppens immunsystem. Bliver en HIV-svækket person inficeret med en anden mikroorganisme, er de hvide blodlegemer ude af stand til at bekæmpe den nye infektion, og alvorlige sygdomme kan opstå. HIV-smittede er derfor meget mere udsatte for at få en lang række infektioner end andre personer med et rask immunforsvar er. Virusen HIV og AIDS består af et arvemateriale, som er RNA, og så består det af nogle proteiner og enzymer, som hedder reverse transkriptase. Det arvemateriale, RNA, skal laves om til DNA, før det kan smitte en almindelig celle. Så når virusen sætter sig fast på en celle,
så tager den reverse transkriptase og omdanner RNA til DNA, som så bagefter kan gå ind i cellekernen, og der kan den så blive formeret sammen med den DNA, som i forvejen ligger derinde. Det er ikke muligt for den selv at omdanne det til DNA, medmindre den har reverse transkriptase. Derfor så skal man så bruge det medicin, der hedder azidotomidin, for at hæmme reverse transkriptase. Men det er aldrig muligt at stoppe det helt, eller få reverse transkriptase til at forsvinde. T-celler, de går så også ind og prøver at fjerne den virusen derinde, men det er ikke muligt, fordi at der skal mange til at fjerne det, og så når der bliver lavet for mange, så ender de så med at springe. Hvis man ikke får behandlet HIV eller AIDS, så bliver ens immunforsvar svækket en del. Så derfor så er man meget åben over for andre sygdomme, som, hvor mange af de fx får svamp i munden, eller får en masse andre sygdomme, som man til sidst kan ende med at dø af. Så det er ikke det, at HIV-virusen den nødvendigvis dræber en, men det er immunforsvaret, der bliver svagere, og så får man så en masse andre sygdomme, som man kan dø af. Omkring sygdomsforløbet er HIV jo en meget svær kønssygdom selv at opdage. Det er ikke noget, hvor du starter med at få kønsvorter eller andet. Symptomerne er høj feber et par uger, efter du bliver smittet af virusen. Og det er sådan set kun cirka halvdelen, der oplever disse symptomer. Det er også derfor, at når patienten kommer til doktor, fordi hun tror, at hun er blevet smittet med HIV, er det første, der bliver undersøgt, ikke disse symptomer som høj feber osv., for det kan jo også bare være en forkølelse. Når patienten bliver undersøgt, om hun har svækket immunforsvar, selvfølgelig vil der også blive undersøgt, om patienten kommer eller har på besøg i lande, hvor der har en høj forekomst af HIV. Når man bliver smittet med HIV, bliver ens immunforsvar stille og roligt nedbrudt. Det er derfor vigtigt, at man hurtigt kommer i behandling, for ikke at blive smittet med andre infektioner. Fordi det AIDS og HIV som det hedder til at starte med, gør, det er, at når det går ind og svækker dit immunforsvar, har du selvfølgelig større chance for at blive smittet med andre symptomer, som kan være dødsgivende eller ende med at... Når man bliver smittet med HIV, bliver ens immunforsvar stille og roligt nedbrudt. Det er derfor vigtigt, at man hurtigt kommer i behandling, for ikke at blive smittet med andre infektioner. Det er jo klart, at når ens immunforsvar bliver nedsat, er du mere modtagelig for andre sygdomme. De symptomer, der hyppigst opstår, hvis ikke man kommer i behandling, er sådan noget som træthed, vægttab, feber og luftvejsinfektioner. På dette stadie kalder vi symptomerne for AIDS, og dette stadie opstår jo hyppigst, hvis ikke patienten er blevet behandlet mod HIV, som kan holde det her nede, sådan at deres immunforsvar ikke bliver svækket så meget. Men hvis patienten så udvikler det stadie, som vi kalder AIDS, på det stadie vil patienten dø efter hyppigst 1-2 år, hvis ikke patienten har været i behandling. Selv hvis patienten har været i behandling, hele forløbet vil der stadigvæk være høj risiko for dødsfald på grund af svært nedsat immunforsvar. Hyppighed. Det her er en tabel, der viser over 24 år et antal af folk, der har haft konstateret AIDS. Som I kan se, så starter den lavt nede i 85, som var omkring de år, hvor de fandt denne sygdom, og stiger hurtigt op til omkring 95, hvor den når sin top.
hvor efter man finder nogle behandlingsmetoder, der gør, at du mister det, du bliver ikke kureret for det, men du kan svække det, så det ikke ødelægger dit immunforsvar lige så meget. Så går vi videre til et kort her, som viser den procentdel af AIDS-infektionen i de forskellige lande. Og som vi kan se hernede i Sydafrika, der er procentdelen rigtig høj, hvor længere op i de nordlige lande, som Danmark, der er den forholdsvis lav. Det kan have noget at gøre med, at vi jo i Danmark bruger mere prævention, end de gør nede sydpå, hvor nede i bunden af Afrika. Og grund til, at der er nogle af de her grå, det kan være på grund af, at der ikke er lavet undersøgelser, og procentdelen simpelthen er så lav i de forskellige lande.